så er vi sørme taget til København, og vi står her på Kongens Nytorv, fordi vi skal have fat. I lige grine med. Han så stille. He's so damn stupid. Ja, så er vi sørme taget til København, og vi står her på Kongens Nytorv, fordi vi skal have fat i nogle mennesker, som helt normale danske borgere, som vi kan interviewe om Brexit. Så lad os komme i gang. Hej. Det var god. Ja, så har vi sørme fundet nogen, der er villige til at stå op til interview. Og mit første spørgsmål til jer er, ved I, hvad EU er? Janne? Ja, det ved jeg. Hvis jeg skal være helt ærlig, så nej. Internationale samarbejde, jeg vil sige nationerne imellem, ikke? Altså selvfølgelig startede det med Kul- og Stålunionen for længere tilbage siden, ikke? Men nu har det selvfølgelig udviklet sig til også det sociale og politiske og sådan, ja. Det står for et meget kraftigt politisk og handelsmæssigt samarbejde. Det er en sammenslutning af efterhånden 27 lande, som har fælles samhandel, fælles, stort set pengepolitik, fri person over grænserne. Ja. Et samarbejde mellem flere lande eller stater i Europa om forskellige opgaver mellem folk. Et samarbejde blandt andet omkring miljø og omkring flygtninge og indvandrere. Og så selvfølgelig også økonomisk. Landbrugspolitik fylder rigtig meget i. Ja. I hvert fald i Frankrig. Ja. Lige noget rygmor, eller hvad? Ja. Du kan godt lide noget rygmor, eller hvad? Ja. Mener du, at EU gavner Danmark? Ja, det er den opfattelse, at det gør. Ja. Blandt andet fordi det øger vores mulighed for samhandel, som jeg tror har en stor betydning for vores økonomi. Og i forhold til det kulturelle aspekt er jeg ret sikker på, at jo mere åbenhed vi har i forhold til vores nabolande og andre lande, jo bedre er det for vores kultur. På visse punkter, altså når de ikke skal ligesom gå ind og fortælle selve landene, hvordan at man skal lave love og sådan ting, der er det måske ikke så godt. Ja, det tænker jeg, det gør på mange områder. Det gør det. På hvilke områder? Blandt andet i forhold til de områder, som jo går på tværs af kriminalitetsforebyggelse, blandt andet. Også omkring uddannelse. Altså det gør det nemmere egentlig at få uddannelse i andre lande, både videregående uddannelse især. Ja. Jeg synes nej, min mand siger ja. Okay, super. Ja. Men hvorfor gavner det ikke Danmark? Jamen, jeg synes ikke, de skal bestemme, hvem vi skal sende børnepenge til, og jeg holder lidt med England lige nu. Ja. Ja, det synes jeg helt klart. At, så får vi ligesom lavet fælles handler, og de fælles lov, de gælder for de fleste lande, som også kan gavne Danmark. Og mener du, at regeringen burde kalde til folkeafstemning, om vi burde sige ja eller nej til EU for at Nej. få... Jeg er demokrat, så ja. Mener du, at Danmark burde gøre som England og melde sig ud af EU? Det mener jeg heller ikke England på. Nej. Det synes jeg, ja. Ja. Fordi vi fulgte i sin tid England for at komme ind, og nu er de på vej ud, så det må vi også gøre. Ja. Det ved jeg ikke rigtig. Nej, det synes jeg ikke, for jeg synes, der er mange fordele ved at samarbejde med andre nationer. Jeg tror, det er vigtigt at sådan holde det der fællesskab. Ja. Men jeg tror også, at der er nogle punkter, hvor man så kan blive trukket med i nogle aftaler, eller Danmark kan blive trukket med i nogle aftaler, hvor man måske ikke er helt enig. Blandt andet så går jeg ret meget op i sådan noget med økologi og landbrug og sådan ting og forbrug. Og der tror jeg, det kan blive problematisk, hvis der er nogle andre stemmer, der ligesom får lov at bestemme. Ja. Mener du, at regeringen burde kalde til folkeafstemning nu, hvor, eller om vi skal stemme ja eller nej til EU, nu hvor der er så delte meninger i Danmark? Det tænker jeg ikke. Man kan sige, at vi har jo løbende folkeafstemninger omkring EU, senest i forhold til retsforbeholdet. Så man kan sige, at i det øjeblik, at der er tale om nye opgaver, eller at lægge opgaver fra Folketinget over til EU, så mener jeg, at det vil være naturligt, som vi så med retsforbeholdet, at indkalde til folkeafstemning. Men at indkalde til folkeafstemning nu i forhold til det,
at England har meldt sig ud, det mener jeg vil være for vidtgående. Så kan man jo sige, at der har jo altid været meget delte meninger omkring EU tilbage også i forhold til Maastricht-afstemningen. Så hvorfor nu, hvis ikke tidligere? Nej, det mener jeg ikke. Nej, hvorfor ikke? Fordi det mener jeg er en for stor beslutning til en folkeafstemning, hvilket kan være så måske lidt modsætningsfyldt, når man går ind for demokrati. Men vi har jo et repræsentativt demokrati, hvor vi har valgt vores politikere, og jeg mener, at det er dem, der skal træffe den beslutning. Ja, men hvis det så blev kaldt til folkeafstemning, er du så overbevist om, at danskerne vil sige ja til at blive i EU, eller nej til at blive i EU? Det tror jeg godt kunne blive lidt et close call, faktisk. Ja, super. Jamen, vi takker for det. Ja, selv tak. Det synes jeg. Jeg synes altid generelt, at der skal være flere folkeafstemninger. Ja. Og hvis der kom en folkeafstemning, så vil I stemme? Det ved jeg ikke endnu. Jeg tror, jeg vil gå ind og undersøge meget mere om det, fordi jeg ved ikke nok til det. Det tror jeg, der er mange, der ikke gør. På stående fod så nok ja, på grund af samarbejdet nok. Yes. Jamen, tak for det. Ja, mange tak. Okay. Og så, hvis der så blev kaldt til folkestemning om ja eller nej til EU, hvad vil du så stemme? Jeg stemmer ikke, jeg gider ikke. Nå, det er også. Men så, hvis der kom en folkeafstemning, så vil du stemme nej til at blive i EU? Ja, det vil jeg. Ja, selvom min mand stemmer ja. Yes. Han synes, det er en god ting for Danmark. Ja. Ja. Jamen, tak for det. Velbekomme, hej. Ja. Men hvis der blev kaldt til folkeafstemning, vil du så være overbevist om, at danskerne ville sige nej eller ja til at blive i EU? Jeg tænker, at hvis man ser, altså som oftest, så kan man sige, så tegner der sig jo et flertal imod. Så der er meget, der taler for, jo især med den bevægelse eller strømning, man kan se ikke kun i Danmark, men jo også i England så vi det, og også i en lang række andre europæiske lande, der tegner sig et billede imod et fælles europæisk samarbejde, altså en mere nationalistisk strømning. Ja. Senest jo også i USA med Donald Trump som præsident, hvor man vælger at køre en mere, så kommer det altid det svære ord, altså en isolationistisk politik. Ja, hvad tror du grunden til det kan være? Jeg tænker, at egentlig, at det er jo et rigtig svært spørgsmål. Hvad er grunden til det? Altså hvis man ser ind i nok i USA, så kan man sige, at noget af det, som i hvert fald Donald Trump har fået medvind på, så er det jo, at man skal kæmpe for amerikanske værdier, altså America First. Ja. Og der kan det jo være vanskeligt jo, at tænke andre ind. Ja. Det samme ser man jo også i forhold til Danmark og Frankrig og andre lande, hvor indvandringen nu for eksempel har fyldt rigtig, rigtig meget, hvor man føler, at det er de danske værdier, som kommer under pres. Og det er det, jeg tror, der gør, at man kan se en strømning i retning af, at man lukker sig om sig selv. Har du løbet dit faktor? Stop it. Get some help. Ja, det var så en rigtig god fangst, vi fik i dag. Vi er færdige her i København. Vi skal vende snuden hjemad og tage toget, så vi takker. Sige det der. Ja, det er sådan lige før. Okay, hvordan kan du spise det? Det er så ulækkert.